Og så præsenterer vi vores næste gæst her i Stardust, mine damer og herrer, Michael Falk. Michael, de plejer jo at mødes i musikalske udsendelser. Men sidst jeg så dig, der var jeg blandt publikum ved Bodil-uddelingen. Det er den danske ekvivalent, kan man vel godt sige, til den amerikanske Oscar-uddeling. Og du fik en Bodil for din rolle i filmen Mor i mørket, hvor du pludselig er skuespiller. Er du på vej over i filmen nu? Det tror jeg ikke, man skal være bange for. Altså det, alt det der med skuespiller, de film, jeg har været involveret i, det er jo noget, der er kommet i kraft af, at jeg har lavet musik. Og at instruktørerne sådan har måske været på jagt lidt uden for teaterskolerne og for at finde nogle andre typer. Ja. Og den første, altså Isfugle, den første film, jeg kom med i, det var instruktøren Søren Kragh Jacobsen, der havde set, jeg tror i øvrigt, en af vores udsendte, dem vi lavede sammen, Hit, i gamle dage, hvor vi, ja, hvor vi var medvirket med Malurt, og havde tænkt, det var måske en idé, ikke, at prøve. Ja. Prøve at gå den vej. Og så Mor i mørket komme siden, ikke? Ja, det fører så den næste med sig. Ja. Ja. Har det så afstedkommet nye tilbud, Michael, til dig? Jeg har måttet sige nej til nogle ting her i sommer, som fordi vi skal på turné med orkestret. Ja, men kommer der en efterfølger så? Det må jeg spørge dig, til Mor i mørket altså. Det, ja, det er der jo planer om i øjeblikket, ja, men det er ikke helt afgjort endnu, men der arbejdes på scenen i hvert fald. Men under alle omstændigheder, tillykke med din Bodil. Skal vi ikke lige drikke på den? Vi behøver ikke drikke dus, for det er vi jo. Vi kan drikke dis selvfølgelig. Nej, dus. Okay. God. Okay, når du er færdig, har du drukket? Ja tak, det så kan jeg se på det hele. Det er særlig godt. At dit turnéband til sommer står parat. Gider du gå derned og stille meget dig? Gerne. Så vil jeg til gengæld annoncere dit næste musiknummer, ikke dit næste filmnummer. Og lad os så krydse fingre for, at der kommer en god film lidt senere hen fra Michael Falk.